Puh, jeg kunne godt bruge et bad. Oh my god. Er du døde? Er du snart færdig? Ja, vi er 5 minutter. And the bell. Oh my god. Oh my god, du har taget alt det varme vand igen. Så kan jeg bare bade en anden dag. Hvorfor er min make-up planner tom? Der var der noget i lige før. Har du brugt den? Jeg havde ikke mere af min, så jeg tænkte, jeg bare kunne låne lidt af din. Men nu er du ikke mere af min. Jesus. Jeg vil bare i seng. Godnat, Tom. Godnat. Oh my god, ikke igen. Oh my god, de hører bare Tom hver aften. Ja, yeah, det synes fucking irriterende. A very, very, very merry Christmas.